Hvert år i juni mødes en stor gruppe veloentusiaster i Svaneke. Velo Solex Rally er en tilbagevendende begivenhed. Sådan har det været i 15 år, og sådan vil traditionen nok fortsætte, så længe nogen kan finde kærlighed til den franske model. Erik Hansen er vokset op med Velo Solexen. Kærligheden til den gamle maskine er ikke rystet med tiden. Min allerførste Velo, det var faktisk en mand til den, der står ved siden af dig der. Den 1700, sådan fik jeg forærende, hvor jeg modificerede den, fordi der er jo ikke noget gashåndtag på den. Det lavede jeg så, men på det tidspunkt der havde jeg jo ikke så meget forstand på knaller, så det virkede modsat, så når nogen lånte den, så blev de lidt overrasket, at når de tog gassen af, så gav den gas. Her der sidder gas der i bremsen. Og så på den er der kun i bremsen. Og det var jeg lidt fascineret, den lille motor der, og vi kunne splitte den ad og samle den, og så virkede den. Den første Velo Solex så dagens lys i 1946. Men den kombinerede knallert og cykel blev først solgt i Danmark fra starten af 50'erne. Der var to parametre, der skulle opfyldes. Det var, at den skulle kunne køre 30.000 km, uden at der var nogen væsentlige dele, der skulle skiftes på den. Det var meget imponerende dengang. Plus, at uanset hvad der skete med den, så måtte det maks tage 4,5 timer at reparere den. Og man havde lavet således, at hvis der var noget, der gik i stykker, så kunne man komme ind og aflevere den. Og så, hvis det var det og det, så havde de lige en liste. Sige, jamen det tager så lang tid, det koster så meget. Det vidste man på forhånd. Og det var stort på det tidspunkt, altså i 50'erne, at man kunne gøre det. Den tredje ting, det var, at den skulle kunne cykle som en almindelig cykel. De er godt nok lavgearet, det vil sige, det var fordi alle skulle kunne cykle på den. Også, så den er sådan, de kalder det en damegear. Den er meget let at træde. Så kunne man altid komme hjem. Men også en mulighed for, som den blå, der er en reservetank. Det kunne man have også. Så kunne man have ekstra benzin med. Erik Hansens kærlighed til Velo Solexen kommer især til udtryk i hans viden om de gamle maskiner. Den er lidt speciel, fordi den har nemlig, som franske biler havde i gamle, den har gul lys. Det er den, der sidder en gul pære i den. Og så essensen det er jo, at man kan vippe motoren ned, så den kommer i kontakt med fordækket. Så sidder den og rulle. De var beregnet til at køre 30 km i timen. Der blev lavet en senere, da Velo Solex gik konkurs, og så lukkede de, og så Ungarn de overtog fabrikken, og det blev flyttet til. Men der blev importeret nogen til Danmark, men der var loven lavet om, så man kun måtte køre 25 km, så de er lidt sværere i motoren. Ellers er de beregnet til at køre 30 km i timen. Og det er måske lidt pral. Men alle de gamle modeller, som Erik Hansen har stående, fortæller også om et langt forhold. Der er gule derovre bagved. Det var en af mine svigersønner, han kom på lossepladsen, og så han er ligesom mig. Vi kigger efter Velo, når vi kommer sådan nogle steder. Og så var der en, der havde smidt den op i containeren. Forfærdeligt. Og så må man jo ikke klunse på genbrugspladserne, eller containerpladserne. Men han havde sin t-shirt på, og han gik ind og spurgte, om han måtte tage den, fordi det var forfærdeligt, at den skulle smides ud. Så den er vi ved at reparere, og vi har en motor klar herovre til den. Fin og flot renoveret. Knallerterne kommer hvert år frem til Velo Solex Rally, og for første gang i år er det Erik Hansen, der arrangerer løbet. Hallo alle sammen! Jeg vil gerne byde jer velkommen til årets Velo Rally. Og det var en grafiker, Tage Nielsen Petersen, der startede det. Og det var optakten, det var, at der skulle ske noget i Svaneke. Der havde været mange andre tiltag med noget vandkunst og alt sådan noget, så der skulle ske noget andet, og de var driftige i Svaneke. Så han havde en Velo, som han havde haft i mange år, og havde kærlighed til den. Så han fandt ud af at lave et Velo Rally. Og de var en 10-15 stykker med de første år, da det kørte.
Og så er det så udviklet sig, og desværre døde han i 2005, og så blev det så overtaget i samme ånd af Lars Bjerremann. Og han har så kørt det ind til sidste år, hvor han ønskede at trække sig lidt tilbage. Og så havde vi været med, familien, vi har været med i 6 år, og syntes, det var synd, det ligesom skulle dø. Og så for at holde liv i det, så vil vi gerne overtage det. Velosolex Rally er blevet en familiebegivenhed. For udover Erik Hansen, så hjælper både kone, datter og svigersøn til. Erik Hansens kone, Grete Brandi, står for det praktiske som økonomi og tilmeldinger. Derudover så er deres datter, Helene Brandi Petersen, også med til at arrangere løbet. 268. Og svigersønnen Thomas Brandi Petersen har også en finger med i spillet. Ja, det passer sgu meget godt. Det er jo ikke om at være den bedste. Løbet det er jo således, at det skal være hyggeligt, og det skal samle nogle interesser og ud og køre og vise knallerter. Man kalder det stjerneløb, fordi der er 5 poster rundt omkring i Svaneke, hvor man skal løse forskellige opgaver. Vi finder forhåbentlig også på nogle sjove ting i år. Og det kan være at kaste med øldåser eller finde forskellige velodele i en pose med lukkede øjne og slå søm i et bræt. Det kan være hvad som helst. Det skal bare blive bedre end nummer 10. Sidste år blev nummer 10. Det skal bare være bedre end det. Det bliver jeg også. Bare vent. Bare vent. Kommer! Alle de er på bar bund. De aner ikke, hvad de bliver udsat for. Det er sådan lidt med held, hvem der vinder der. Og så er det også nogle af sponsorerne, de har måske også bestemt, at det er vedkommende, der bliver nummer 13 eller 17, der skal have en præmie. Og så får de det. Og pointsystemet, det er ikke til at gætte sig til. Og det skal det heller ikke være. Hvorfor får jeg 22 og han fik 16? Det er fordi han ramte bare med 8. Nå! Ja. Så var du bedre end mig. Hvem er det så, der kommer med i rallyen? Det er fra hele samfundslaget, uden undtagelse. Som sagt, så er det måske nogen, der har fundet en gammel velo hos moster, der har stået siden hun var ung, eller så skal der ryddes et dødsbo, så finder man en knallert. Gud, nej, det var da, sådan havde jeg, der var ung, ud og køre på den, og så rygtes det jo. Altså, vi gør jo ikke noget for at få flere til at deltage, fordi at det skal jo ikke være sådan, at vi kvæler os i succes. Det kunne man måske godt gøre. Så det antal, vi er nu, er op til 100 stykker. Det er egentlig meget passende. I år er der 84 deltagere. Folk kommer helt fra Jylland, Fyn, Sjælland og ikke mindst København. I en lille kælder på Østerbro holder Knallertklubben Snøften til. Det er bare en flok gutter, som synes, det er herligt at køre på Velosolexer. De 12 venner samles i kælderen, når der er tid til det. Og så bliver der ellers skruet på de gamle maskiner. Ja, vi har haft Velosolex-klubben her i et par år. Og før det, der har mange af os også haft Velosolex-knaller, der har hygget os rigtig meget om det i løbet af sommerne. Og klubben er kommet lidt efter, at jeg fik en fødselsdagsgave for nogle år siden, hvor det var, at der kom lidt inventar, så vi kunne indrette kælderen, så vi kunne få et værksted op at køre, så vi kunne skrue lidt på dem. Fordi at, det er jo halvdelen af det, hvis ikke mere i hvert fald. Det er, når man står dernede og hygger sig lidt og skruer lidt. Men det er ikke kun veloen, det handler om. Der er også plads til dåseøl og røverhistorier. I Holland der har de holdt VM i Velosolex. Ja. Og der var der noget med, at der blev tunet en del. Det er på lukket bane. Ja, stilet. Og der han lyver ikke, tror jeg. Men, Ikke ligesom ham der. Kender han egentlig lige præcis? det ved jeg ikke, men der var nogen af dem, de kørte i hvert fald 100. Hold da kæft. Forhjulstrukken velo. En velo, der kører 100. Kører den så på forhjulet egentlig? For det var man sving. Ja, forhjulstrukket. Men for medlemmerne af Knallertklubben, så er Velosolexen rent hygge. Det er altid sjovt at have en fælles interesse med alle vennerne. Og der har vi samlet os lidt om det her knallert-halløj her. Og det
kunne lige så godt have været så meget andet, men vi synes, det er lidt sjovt, ja. For mig betyder det ikke så meget, om det er velo eller det er et eller andet. Altså for mig er det mest sammenhænget og sammenholdet med drengene, som man har kendt i mange år, ikke? Jeg tror ikke, det handler så meget om Velo Solexen i virkeligheden. Jeg tror bare, det handler om det, vi gør sammen, altså drengene. Altså en ting er det jo altid meget rart at som fyr at få lov til at køre på noget med lidt motor på og så videre. Selvom de ikke kører særlig stærkt, så er det jo en meget sjov ting. Men basalt set, så er det jo bare en drengerøvsklub, hvor vi har en rigtig god undskyldning for at ses. Det kunne lige så godt have været mountainbikes eller systue eller et eller andet. Så jeg tror, det vigtigste for mig er i hvert fald bare, at vi er sammen. Vi gør det bare, det er vores lille frirum, så længe det varer. Det er meget en hyggeklub. Ja, jeg tror, det er sammenholdet med drengene, som gør det. Og så vind i håret. Altså, det er meget sjovt at få beskidte fingre og at få en velo af sin far og synes, at den kører godt. Men det er nok i virkeligheden ikke veloerne, det handler så meget om. Selvom veloen har rundet de 66 år og ikke er verdens hurtigste køretøj, så er der alligevel mange, der har et nært forhold til den. Men velo, det er jo noget gammelt stads, men det kører jo, når det kører. Fordi det er dejligt at komme ud og køre på lidt, komme ud og kunne mærke noget maskineri under sig og komme ud med drengene. Og så er det bare fedt det der med de gamle maskiner, og de er ikke specielt svære at lave. Jeg laver sjældent noget på dem, vil jeg sige. Og det, er jo, det har jo sin charme, også når man løber tør for benzin, så kan man jo bare lige sætte motoren op, og så kan man altid bare cykle hjem. Det er fantastisk, at man har en kombination af motor og benkraft, og man kan altid supplere op, hvis man kæmper lidt i modvind op ad bakke, ikke? Det er farten. Det er typisk hurtigt at cykle. Min kan køre omkring 100. Og jeg kører ikke normalt på cykel, så den her er lidt nemmere. Hvis man er lidt træt i benene der, når man har fået nogle grynes, så sætter man jo bare lige motoren ned på forhjulet, og så kører den bare derudad. I sommerhalvåret er det faktisk en ret praktisk del. Det er sjældent folk stusser over, at man kører rigtig fuld hjem på en velo, men de bliver så sure, hvis man gør det i bil. Jeg har også brugt den til at køre dagligt på arbejde. Nu arbejder jeg lidt længere væk, så der er 100 km, så det tager nok sin tid, hvis jeg kunne køre på velo. Men altså, det er en tur, vil man sige. Jeg har prøvet at tage den på arbejde et par gange, men jeg er skolelærer, så det tager lidt for meget sådan opmærksomhed fra eleverne, når jeg kommer ræst med sådan en. På det seneste har det været lidt mere fornøjelse, men har været meget praktisk førhen, når vi spiller fodbold, nogle af drengene ude i Vandløse, og der er jo et stykke vej, så er det jo altid rart, så kan man bare sætte motoren på og så sætte sig, også når man var lidt flad efter træning. Men det er nok mere blevet fornøjelse med årene, vil jeg sige. Fascinationen for det ældre køretøj får også de københavnske drenge til at tage turen til Bornholm en gang om året. De vil heller ikke gå glip af det årlige Velo Solex Rally. Det er Svaneke Torv by, der danner rammen for løbet, hvor entusiaster får lov til at beundre hinandens maskiner. For knallertklubbens Nøften plejer løbet at være rent hygge. 0:28.7. Men det ser ud til, at nogen er mere konkurrencemindet i år. Det er aldrig rigtig slut. Jeg skal bare lige blive enige om, hvem der bestemmer, tror jeg. Indtil videre er det den, der bestemmer. Hvad har det gjort ved de andre? Jamen, de valgte at være nogle pikhoveder og så køre, uden at kigge sig tilbage. De andre drenge har efterladt den defekte knallert der kører. Jeg var hidsig. Jeg kunne mærke pulsen i tændingerne. Det var ikke rart. Det var det ikke. Altså, Hvad tænker du? Hvad tænker man i sådan et øjeblik? Man tænker, jeg troede, jeg havde venner. Ja, men de var der ikke. Hvor var de henne? Jamen, de var kørt. De havde mere travlt med at køre for mig. Hvorfor efterlader man en ven i nøden? Jamen, det er fordi, at Per han plejer aldrig at have problemer med maskineriet, så vi regnede slet ikke med, at det var muligt, at Per han lige pludselig ikke kunne følge trint. Han har brugt de sidste par dage på at snakke om, hvor god hans VAP var. Ja. Så vi regner jo med, at den bare kører.
Klubben finder dog sammen igen, og sammen får de kæmpet sig i mål. Skal I en tur til, eller er I færdige? Mangler lige 2, så er vi der. Nej, jeg skal nok være. Desværre bliver det ikke til en første præmie for den københavnske klub. 104 er vi så. Ja. Guldhjelmen får en ny bornholmsk ejer. Lars Bjerring! Hvad så over, gamle dreng? Det er for Og knallertklubben kan kun vende hjem til Østerbro med en lille trøstepræmie. Og det er nummer... Start nummer 85. Nej, ham kender jeg. Control. Jeg har vundet noget. Du har lige fået et kys. Endnu en gang er et succesfuldt Velo Solex Rally overstået, og førstegangsarrangøren er tilfreds. Jeg synes, det er gået fantastisk godt. Velo Rally 12 er afsluttet. Der er delt præmie ud, og alle er glade og tilfredse, og alt er forløbet, som det planlægges. Vil I som familie fortsætte med at arrangere løbet? Helt sikkert. Vi vender tilbage til næste år. Og vi har også sat en dato. Næste år vender de mange Velo Solexer tilbage til Svanike, og ellers kan man stadig spotte dem, både i byen og på landet.